Opgave 9. Hvad koster bilerne uden moms? Momsen i Danmark udgør 25%. Så vi har nogle eksempler på bilpriser for forskellige bilmærker. Der har vi bileren herover. Vi har nyprisen inklusiv moms. Det vi skal regne ud, det er prisen uden moms. Vi skal regne ud, hvor meget af momsen, hvor stor en del udgør det, og procent, som moms udgør af nyprisen herover. Den første, prisen uden moms, det vil jeg regne ved at sige mit startbeløb, eller startværdi, og så vil jeg trække 20% fra. Det gør jeg ved at gange med 0,8. Og grunden til det er 0,8, det er fordi jeg vil sige de 100%. Og det skal så minus med 20%. Det er det nu, når vi trækker momsen fra. Sådan der. Så det kunne sådan, det er beregningen til det. Den kunne også hedde startværdi gange med 0,8. Sådan. Så det prøver jeg herover for Alfa Romeoen, så jeg siger lige med startprisen gange med 0,8. Så får jeg den nye pris herover i kroner. Så det er prisen, hvis vi har trukket momsen fra. Eftersom bilprisen skifter hver gang, så vil jeg kunne trække den ned. Fordi det er hver eneste beløb her, at jeg skal gange med 0,8. Så jeg trækker den her ned. Sådan. Og så ser jeg lige fra Volvo, den koster 229.000, og VW, den koster 319.000. Jeg kigger lige i facitlisten, se om jeg har dem korrekt. 229.000 og 319.000. Altid, den passer. Jeg hopper tilbage her. Den næste opgave, den lyder, hvor meget er momsen så? Det kan jeg regne ved at sige startværdien af bilen minus prisen uden moms. Sådan der. Jeg trykker det her felt og siger min startværdi minus prisen uden moms. Sådan der. Så momsen det udgør så 100.841 kroner. Det vil jeg også kunne trække hele vejen ned. Så vil jeg kunne beregne momsen på samtlige biler på en gang. Sådan her. Jeg kigger lige de to sidste, om de passer med min facitliste. 57.000 og 79.000. Eller sludder røven. Jo, 57.000 og 79.000. 57.000 og 79.000. Alle tiders. Den sidste opgave. Jeg kan se nogle felter her, hvor der ikke står noget. Og det er fordi, at tallet er så stort, at det kan være her i feltet. Så jeg kan gå herop, og så kan jeg lige trække det lidt større. Sådan. Så kan det hele være der. Den sidste, der skal jeg udregne procenten, som moms udgør af nyprisen. Nu når jeg gør det, så tager jeg sådan set momsen. Det momsen den udgør. Og så dividerer jeg det med nyprisen. Sådan der. Det jeg får ud her, det er et decimaltal. Så hvis jeg vil have det i procent, så skal jeg bagefter gange det med 100. Eller i stedet for at gange med 100, så kan jeg trykke på min procentknap heroppe. Jeg vil rent faktisk hellere trykke på min procentknap, fordi så kommer det til at stå procent bagefter. Så jeg sletter lige 100 her igen. Og så husk på, at når jeg er færdig, skal jeg lige have trykket på procentknappen. Så jeg siger lige med min moms divideret med nyprisen. Sådan her. Den fortæller mig allerede, at det er 20%. Så den er lavet, felteren herovre, det er lavet til, at det skal være procent. Godt. Jeg kan trække den her hele vejen ned. Sådan der. Og så ser jeg, at det vil stemme med, at momsen udgør af nyprisen 20%. Det er meget heldigt, eftersom det er 20% vi har trukket fra for at finde momsen. Så det stemmer overens hele vejen ned.
For at dobbelttjekke, kigger jeg lige i faselisten, se om vi får 20%. Det gør vi. 20% hele vejen ned. Godt. Vi er færdige med opgave 9.